Fresco mit der Maya, Panzer Spania, arabische Kultlös Hengste, weiß nicht, hey, Araber Spanier, Thomasina. Heilsam präsentiert hier, Diana Benevein. Das Gesetz hier Budapest, Budi und Susanne. Zalewski.
det er, hvad vi i dag forstår ved total beherskelse af balance, styrke og elegance. Præsenteret af de to Zalewski fra Schweiz, Linda van Gool.
Stammen, Faulen, Zelte, Moschee, Leipzig, Heimannhalt, in Bergen, Ausdrucken, Kortine, Station, Super Trampolin, Polen, Kaskos. Heute er publikum, mine damer og herrer, Jana og jeg siger på hele familiens vegne, tak fordi I kom. Vi håber, vi har opfyldt forventningerne om et par festlige og et par fornøjelige timer, sådan så vi til jer alle sammen kan sige på gensyn til cirkusbygningens 100 års jubilæum til næste år. Tak for i aften.